Da kann man sich in keinen Unfall. En tilstand, som den blev bygget i går, som vi kan se. Der optages her. Pas på. Er det her kommet? Ja, det erkender jeg. Det er det gamle panser der. Byggeri, så ved vi, at det er altså et rigtig gammelt batteri, vi skal ned i nu. Gammel ammunitionsmagasin. Det er dybt. Originale døre. Jeg vil nok sige, at det hele er meget mere velbevaret, end jeg havde regnet med. Det er jo så de kendte sprænggange, der altid er omkring et ammunitionsmagasin. Der er jo ikke ligefrem elektrisk lys hernede. Men meget godt oplyst. Selve byggestilen minder meget om Vestvoldens ammunitionsmagasiner. Så er der noget her, jeg ved ikke, hvad det er. Thank you.
Så er det lille rum her, jeg gætter på, det er en tysk lader til håndvåben. Meget gamle døre. Men det er godt, det er i stedet for rigtig og håndvåben. Tur i Nye Sprænggangen. Der plejer ikke at være så meget at sige. Igen. En snæver tur. Kom du hele vejen rundt? Ja, naturligvis. Så der er simpelthen en skal i en skal? Det er en sprænggang, for hvad helt præcis. En sprænggang? Ja, det vil sige... Ja, så går vi op igen. Åh, det er sgu godt med en løb, det har jeg heller tænkt på. Det skal man tænke på. Det var rigtig langt over jorden, det her, og det var meget mere bevaret, end vi havde regnet med. Og lygtemanden er med. Ja, ja, naturligvis. Ja. Ah, dagslys igen. Ja, ja. Du kan godt slukke. Det kan jeg godt, ja. Ah, det kan brænde 3 timer, så det haster ikke. Ja, okay. Efter besøget i Ammunitionsmagasinet går vi nu videre. Vi går ned i Voldgaden i øjeblikket. Her kommer vi til endnu et magasin, som ser ud af nyere dato lige umiddelbart. Og det er nu i samme alder. Det var meget velbevaret. Det er meget fascinerende med de her gamle originale døre. Og det er mærke til ingen graffiti eller noget. Det her magasin ligger ikke så langt under jorden som det andet.
Det var hurtigt overset. Så nærmer vi os enden af batteriet, kan vi se. Kanonbrisk. Det er lavet til alle kanonbriskene, så vidt jeg kan se, er intakte. Motionsmagasin. Smaglåst. Travligt. Nu er vi henne for enden. Vi havde de der seks, der var bare af de der, og så og to stykker de der, der kunne være 5 kilometer, ja. 5,6 kilometer og 5 kilometer. Og her har vi så den berømte, som de selv støbte og lavede. Nogle af de andre forårde, nu ved jeg godt, det her er kun af batteri, men der var der tårne i og forskellige. Ja, ja, ja. Og det her, det er jo faktisk en film omkring den perfekte forbrydelse, der dels ikke måtte bygges på landbefæstningen mere, og som dokumentation, hvor han skulle have sine penge tilbage, den officeren, der finansierede det hele, han tager billeder af det, der måtte man slet ikke jo. Så det her er faktisk ikke en original del. Det kan være til det her, det er også årstallet her, det er støbt. Det er jo støbeformen, de selv havde. Ja. Og det er meget småt. Jeg havde troet, det var meget større. Og man kan også godt se, at det havde ikke støbt særlig godt. Det er noget, der er lavet af amatører. Det her er så den perfekte forbrydelse, filmet indenfra. Nu skal jeg flytte mig, så får jeg resten. Jamen, det er i orden, det er i orden, bare blive stående. Okay. Ja. Men den står her nu, selvom den blev udført for egen regning. Hvad mener du med for egen regning? Her har vi en trappe, der fører ned til endnu en brisk. Det hele er en meget elendig forfatning, så man skal passe på, når man sætter fødderne. Her ser vi så brisk nummer 2. Også igen rimelig velbevaret.
Så prøver jeg at gå ned bag batteriet. Der er ryddet lidt her. Det var altså ikke særligt forventet.